Hey, fuck dig, mand. Ja, den hører jeg desværre en gang imellem fra både bilister og cykelryttere ude på de danske landeveje. Er du bilist eller cykelrytter, så brug lige de næste 4 minutter sammen med mig, for jeg har en opfordring til begge to. Jeg har været motorcykelmarshal for Team Rynkeby i Nordsjælland i år, og det har virkelig været en stor øjenåbner for mig som bilist. Jeg har oplevet både god og dårlig adfærd fra både bilister og cykelryttere, og de dårlige, dem kan vi sagtens lave om på, hvis vi lige lærer hinanden at forstå lidt bedre. Både biler og cykler må køre på landevejen jævnfør færdselslovens kapitel 7, paragraf 49. Ja, biler de må i mange tilfælde køre op til 80 km i timen, og cykler de må endda køre 2 og 2, hvis vejen tillader det. Men derfor kan vi godt vise hensyn til hinanden. Jeg har blandt andet erfaret, at cykelryttere bedst kan lide at cykle 2 og 2 på vejen, og det har de faktisk ret til. I starten forstod jeg ikke helt hvorfor, at de ikke bare brugte cykelstierne, men så gik det op for mig, at langt de fleste cykelstier er designet til skolebørn og voksne, der skal cykle til at få arbejde. Cykelstierne er simpelthen for farlige at køre stærkt på. De er tit meget smalle, nogle af dem har chikaner, og der kan også forekomme fodgængere på cykelstierne. Og det er her min funktion som marshal, den får en stor effekt. Min opgave er at guide cykelrytterne sikkert gennem den planlagte rute og advare dem om forhindringer forude. Men en lige så stor funktion er at guide den øvrige biltrafik sikkert forbi rytterne, så der ikke opstår unødig kø og farlige situationer ved overhalinger. Samt gør de modkørende trafikanter opmærksom på, at der kommer modkørende cykler. Ja, jeg vil faktisk gå så langt som til at sige, at større grupper af cykler på en 15-20 rytter, de burde have en marshal med. Og cykler med mere end 20 i en gruppe, der burde det være lovpligtigt. For jeg kan bare se, at min tilstedeværelse den har en stor effekt, og den øger trafiksikkerheden for både bilister og ryttere. Så min opfordring er til cykelrytterne. Brug cykelstierne i det omfang, det er muligt, og ellers så kør en af en på de smalle veje, så den øvrige trafik kan komme sikkert forbi jer. Og til bilisterne, jamen så overhal, når der er et godt udsyn op foran cykelrytterne, og ellers så følg Marshals anvisning. Og så overhal med en fornuftig nedsat hastighed og en god afstand ind til rytterne. Fordi overhaling af cykler med høj hastighed og meget tæt på rytterne, det kan få uoverskuelige konsekvenser for både cyklerne og for bilisterne. Så næste gang du kører bag en flok cykelrytter, så træk lige vejret dybt. Overvej lige, at det tager måske kun en 20-30 sekunder ekstra, før der er frit udsyn, og du sikkert kan passere rytterne. God tur derude, og husk at vise hensyn til hinanden.